Hej og velkommen til denne korte introduktion til hvordan man bestiller varer eller tegner op i Vitamark. Det første vi ser her på forsiden, det er vores velkomstside, hvor vi har fået, fordi vi selv er affiliates ved Vitamark, en velkomstside, hvor Lisbeth og jeg byder dig velkommen. Det er selve forsiden. Øverst heroppe, der har vi menulinjen, lidt omkring hvem Vitamark er, lidt omkring indkøb, der kan man gå ind og se på produkterne, tegne op i Vitamark, hvis man skal kontakte Vitamark, og man kan også klikke på de her farvede ikoner, der er herude i siden. I dag vil vi gå ind og lave en optegning i Vitamark, så vi klikker der. Så er vi inde på selve optegningssiden, hvor der står heroppe i hjørnet, Join Vitamark. Det vi kan se, der er flere forskellige muligheder. Lad os starte med den Fast Start Plus pakke. Og det er den store pakke. Det er den bedste mulighed, hvis man gerne vil ind og være en forretningsbygger. Og simpelthen tænker på, at Vitamark vil man gøre til en deltidsforretning eller en fuldtidsbeskæftigelse. Så er det den bedste løsning, fordi man får den bedste bonusdeals, og man får den bedste indtægt fra starten af. Man kan også, hvis man vælger at sige, vi kan lige gå ind og gå hvad der er af produkter. Der står en lang liste her med produkter, man får med første gang. Der er også et billede af det, så man kan se alt, hvad man får med. Rent får man faktisk for næsten 700 euro til en pris af 500. Man kan gå ind og vælge andre mulige produktkombinationer, så får man bare desværre ikke de her produkter gratis. Så det er den bedste deal at selvfølgelig tage hele den her første pakke. Kom ind og siger, at jeg vil starte næstbedst, så starter man med det, der hedder en Fast Start. Og det er faktisk den allerbedste, selv for den, som bare ønsker at være en glad forbruger, som har lyst til at dele det med venner og familie, som egentlig også selv kan gå ind og bestille på deres side. Her får man en hjemmeside, man får noget bonusser, når folk bestiller fra ens egen hjemmeside, og man får nogle bonusser og indtægter, når man henviser andre til at gøre det samme, som man selv har gjort. Her får du også en mulighed for at købe nogle produkter og få nogle gratis. Du betaler 210 euro og får produkter eller varer for 262 euro. Du kan her også gå ind og vælge en anden løsning. Den kommer vi lige tilbage til om et øjeblik. Vil du bare gå ind og starte hurtigt op, så du kan henvise andre og få din egen hjemmeside, så kan du gøre det for den pris af 30 euro. Du får så ikke nogen produkter med, og hvis du vil modtage bonusser af andres køb af produkter fra din hjemmeside, så skal du have et minimum køb på cirka omkring 500 kroner om måneden. Ikke helt præcis 500, men det er omkring de 500. Men i dag vil vi prøve at kigge på, hvis man gik ind og valgte det, der hedder en Fast Start, altså denne her løsning. Der går vi ind og kigger, er der andre muligheder. Vi klikker en gang hernede, så kommer vi ind. Så starter vi op med at få de store løsninger, altså en Fast Start kombinationsløsning. Der er forskellige produktkombinationer, man kan sammensætte her. Man kan enten vælge lemon, eller man kan vælge deres kager, eller man kan vælge et vægttabsprogram. Man kan også gå længere ned og så vælge her i Fast Start pakken Crave, hvor man så får 2 pakker Crave for 160 euro. Det vælger vi så i dag. Vi klikker her og fortsætter længere ned og siger hernede Proceed. Så kommer vi ind her, og nu har jeg så skrevet en testtid på forhånd. Her bliver du bedt om at lave et password. Det er dit eget personlige password, så hver gang du vil ind på Vitamarks side og vil ind bag ved selve den side kunderne ser, så kommer du ind og kan se, hvem der køber fra din side, hvor meget du selv får i bonusser og hvad du selv får i rabatter på næste køb. Så det er selvfølgelig en meget god ting. Desuden så skriver du bare dit fornavn, efternavn, adresse ned, adressen på byen, postnummer, hvilke landekode og dit telefonnummer og selvfølgelig din e-mailadresse. Er din leveringsadresse den samme som faktureringsadressen, så skriver du ikke noget i hele det her felt. Det er sådan, at Vitamark sender deres varer ud med fragtmand
som kommer for det meste i dagstimerne. Og er du ikke hjemme i dagstimerne, så vil det være en god idé at skrive en anden leveringsadresse, eventuelt dit arbejdsplads, eller et sted, hvor du ved, der er nogen hjemme i dagstimerne. Det er ikke muligt at hente Vitamax varer på posthus eller lignende, men få en god aftale med en butik, der måske har åbent i nærheden, at du kan få dem leveret der. Vi trykker længere ned her på Continue to Shipping Method. Vitamax har en standard fragtpris på 12,76 euro, og det er uanset om du bestiller et produkt eller du bestiller 100 produkter. Så det vil være en standard hver eneste gang. Bestiller du den store pakke, Fast Start Plus pakken, der kostede 500 euro, så får du det her gratis. Så kommer vi ind til selve betalingsmetoden. Og i betalingsmetoden, der har vi valgt kreditkort, visakort, og her er der bare et tilfældigt nummer, jeg har skrevet ned. Så det kan man ikke bruge. Udløbsdato og sikkerhedskoden, som står på bagsiden af dit kort, uanset om det skulle være et Mastercard eller et Visakort. Og vi klikker her for næste skridt. Så kommer vi ind på selve den sidste view, vi lige får på selve vores faktura. Her kan vi se vores fakturaadresse, vi kan se leveringsadressen, betalingsmåden kan vi gå ind og ændre her for sidste omgang, og forsendelsesmetoden. Hvis vi starter nedefra, så har vi vores 2 pakker Crave, som vi har bestilt. Vi har en Vitamax opstartsgebyr på 30 euro. Så får vi et gratis produkt med, som er Vitamax avanceret eller forbedret vand. Og det kan du læse mere om på Vitamax hjemmeside eller på deres side omkring produktet her, hvad det er. Og så er det selvfølgelig gratis at opgradere, så du får bonusser. Selve prisen herovre står, det bliver 140, så er der noget fragtomkostninger, så er det der hedder VAT, det er så det samme som moms. Fordelen er, at momsen er en lille smule billigere, da firmaet har britisk moms. Bestiller man nogle af deres produkter, specielt det der er inden for småkærne eller deres vægttabsprogrammer, så indgår det som mad, og i Storbritannien er der ingen moms på mad, så det er også momsfrit, hvis man bestiller det derfra. Det skal så siges, at ingen af de her produkter er det lovligt at sælge i Danmark, så man kan kun udelukke købe til eget forbrug, når man køber det på den her måde, og det er fordi det er inden for EU. Og vi siger her til sidst, submit order, og det er for at godkende, at det hele ser ud som det skal, og det gør vi så. Så går et ganske øjeblik, så kommer der en bekræftelse, og i det her tilfælde, der har jeg selvfølgelig fået, at den er blevet declined, og det skyldes, at jeg har brugt et tilfældigt nummer på et visakort, der ikke var gyldigt. Bruger du et gyldigt visakort, så står der selvfølgelig, at det hele er gået igennem her, og herved har du så også modtaget en e-mail ganske kort tid efter fra Vitamax, så giver der en adgangskode, så du kan gå ind på deres side og opgradere det, skabe din egen hjemmeside, og på den måde egentlig begynde at formidle produktet videre til andre. Det der er det smarte ved at gøre det her i de næste 14 dage. Det har vi den 15. april, og gør man det inden den 26. april, så modtager man en gratis pakke Crave til en værdi af 75 euro, når man starter op. Og det er selvfølgelig altid mulighed. Vælger man den store pakke til 500 euro, så får man 2 pakker gratis Crave til en værdi af 150 euro. Desuden så får man 50 små brochurer, som man kan dele ud, samtidig med at man giver et par prøver til venner og bekendte, og på den måde har muligheden for, at de går ind og bestiller for Vitamax hjemmeside, og derved får du bonus og rabat på dit eget køb. Skulle du have nogle spørgsmål, er du til hver en tid velkommen til at kontakte os for at få uddybet, hvad vi mener.